Duma Bank. Nu spidser det for alvor til i HTH-ligaen i damehåndbold. Velkommen til Jysk Arena i Silkeborg og til syvende sidste spillerunde i grundspillet. Og det betyder altså, at med den her kamp, ja, så er der seks runder mere. Så skal vi have fundet otte hold, der skal i slutspillet. Og de her to hold, der mødes i aften, Silkeborg Vol og Nykøbing Falster, ja, det er begge to hold, Trine Nielsen, som ligger dernede, kan ikke føle sig sikker på noget. Der er en 8. plads, der tror dem. NFO lige nu under. Hvad kan vi forvente? Jamen, vi kan forvente en super spændende kamp. Ja, vi har altså fanget to aktører hernede, Lærke Nolsø, da I mødte Silkeborg Vol sidste kamp. Kan du så huske, hvem der blev kampafgørende der? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Jeg ved bare, at vi taber med en til sidst. Måske Sofie... Nej, hun kom ind og redde den helvedesmæssige bolle, det er rigtigt. Så det gør hun. Ja, hvordan har du bedst overfor hende i dag? Jeg glæder mig. God kamp. Tak. Ja, Stine Bunde, du havde en stor rolle i det sidste opgør. Hvad betyder det i forhold til i dag? Jamen, det giver jo det ekstra, hvis jeg kommer ind igen, at jeg kan give det boost, måske, hvis vi lige mangler en enkelt redning eller to. Men ellers så, altså, jeg har en masse god energi at give lige nu, fordi jeg spiller godt, når jeg er inde, så jeg giver det videre til holdet. God kamp. Mange tak. Ja, en helvedes masse bolde. Det er meget passende for det, Stine Bunde gjorde i den omvendte kamp. Hun kom ind i anden halvleg, havde 7 redninger på 9 forsøg. Det er 78% i redningsprocent. Det er altså sjældent. Ja, det er en fin måde at slutte en kamp på, ikke? Og så vandt de i øvrigt 26-25, hvilket jo betyder noget i det her indbyrdesregnskab også, når vi skal gøre alt det op, at de lige nu har en overhånd mod aftens gæster. Og så er det i øvrigt to hold, som i de seneste 3 opgør, de har haft mod hinanden, er fået det afgjort med nøjagtigt 1 mål. De plejer at spille tætte opgør. Her er den ene af dagens 2 dommer, Henrik Mortensen. Og her er en mand, der ikke plejer at være hans makker. Han hedder næsten det samme. Makkeren plejer at være Jesper Kirkholm Madsen. Det her, det er Jesper Madsen. Han er også international dommer. Men hans sædvanlige makker, Mads Dahl Hermann, ja, han er skadet. Og så har man for også at give Jesper Madsen nogle kampe, sat ham sammen med Henrik Mortensen til det her opgør. Her er en mand, der blev 44 i januar måned. De 15 af de 44 år har han brugt i den her håndboldklub i Silkeborg Vol. En klubinstitution, kan vi godt kalde Jakob Andreasen. Spørgsmålet er, hvad hans hold i aften kan gøre ved det her gæstende mandskab fra Nykøbing Falster, som har sat opgøret i gang. Og da du spurgte mig før, hvad man kan forvente den her kamp med de her to mandskaber, som begge to ligger omkring det her, den her givende 8. plads, jamen vi kan forvente, ud over spænding, en masse fart, tror jeg. Ja, det er to hold, som rigtig gerne vil spille hurtig håndbold og komme med en masse fart i, både i kontrafasen, men egentlig også i det etablerede spil. Så det må være et spørgsmål om tempoet, og så dem, der finder det rigtige tempo, og dem, der laver så få fejl som muligt, så de ikke bliver straffet af modstanderne. Anna Vestberg, Lone Hauser og Christina Christiansen i bagkædet ud til NFO. Her var det Philip Adem, den svenske keeper hos Silkeborg Vol. Og de har også en stærk keeper hos gæsterne, Cecilie Greve. Den første redning. Og lad os bare lige til dem, der er ligesom spillerne i optakten, havde lidt svært ved det der med stillingen og hvor langt det er. Lige slå fast, at NFH-gæsterne altså lige nu ligger nummer 9 og er 1 point fra at komme op blandt de 8 bedste hold, der kommer i slutspillet. Silkeborg Vol lidt længere oppe på 6. pladsen lige nu, har 3 point mere end Nykøbing Falster. Vigtigt for Silkeborg Vol. Vi snakkede om det i optakten, det her med beskuden ude bagfra, fordi Nykøbing Falster står relativt langt tilbage. De er jo egentlig normalt kendt for at spille offensivt forsvar, men de også mod Herning Ikast stod de også pænt langt tilbage. Så det er vigtigt, at Ellebæk specielt og også Kindberg får åbnet op ude bagfra. Og Jan Schumacher ligger i rollen som playmaker og spiller dem op til de her skud, hvor de ikke skal gøre så meget arbejde selv, men egentlig bare stige op og sende kuglen afsted. Og hos Silkeborg Vol er det Jane Schumacher, der dirigerer spillet. Louise Ellebæk på venstre bakke og Helene Kindberg på den højre.
og Helle Greve. Af hjemmeholdet hurtigt kontra. Og 2-0. Helene Kindberg. Og det er fint set af Kindberg, men Hauser kommer ind fuldstændig uden pres, og er jo ikke mod målet noget som helst, og bør aldrig nogensinde kaste den aflæring, fordi det var meget tydeligt, at Kindberg gerne ville fremstille den. Så de indspillet til Lagerqvist. Straffet. Prompte. Ja, Jakob Larsen hurtigt ned og tager timeouten. Hans mandskab er slet ikke i omdrejninger angrebsmæssigt og spiller meget, meget langsomt, meget, meget stereotyp. Og det er simpelthen for nemt for Silber Bole at stå nede i forsvaret og læse spillet. Hey. Hårdt krydsspil giver kun nogle chancer. Vi kan køre det begge sider. Vi prøver lige at køre hårdt krydsspil, hvor vi får Johan ind på rummet på den ene... Okay. Ja, lige præcis. Ja. Hey, Falster fint nok. De spiller helt vildt på Johanna. Hey, husk vores returløb og husk vores rockkast. Det må jeg gerne spille, ikke? Yes. Prøv at høre. Ellenbæk, hun skyder på tingene. Ja, der dækker op. Hun kommer og skyder på hele lortet. Der er ikke så mange dækker, så bare kom frem og mød hende. Okay, husk på den bolle videre. Kom jo her. Fine omstillinger. Sørg for, at vi kommer hjem derovre. Også Kindberg, det var fint og vigtigt, at I lige får byttet af i det der returløb. Ja. Herovre, de onde udvendige, så hvis vi er bagefter, så skal vi gerne opvakte. Men her er det fint, hun er så langt nede. Ja, fint. Stadigvæk, pas på de der ryg ind under stregen. Ikke? Også det vil sige, når vi løfter op på en bak, så kommer der et ryg klar til det indspil. Samler på bolden, og så løber vi. Du har masser af tid, når vi kommer op. Og Jakob Larsen, jeg synes egentlig, jeg savner lidt, at han kommenterede lidt på det her tempospil, at de simpelthen ikke har boldtempo nok i angrebsmæssigt. Nu kom der lidt af sig selv, måske fordi man begynder at spille noget andet. Han vil rigtig gerne have noget krydsspil, hvor de får splittet forsvaret. Og står der lidt en tilfældig situation, som Vestberg udnytter, men jeg synes, de mangler lidt at flytte Silber Vogels forsvar. Enten ved noget mere direkte spil mand mod mand, eller noget hurtigere boldomgang. Johanna Vestberg, som gjorde comeback i oktober efter 2017. Elliot selvfølgelig stadigvæk leder efter det niveau, hun havde inden sin graviditet. Christina Christiansen, Vestberg igen. To hurtigt for gæsterne. Ja, overgangen fra Nolsø splitter fuldstændig forsvaret, der ikke er kommet ordentligt på plads. Og det er nogle af de her ting, som Nykøbing skal med, når de står forsvarsmændene, jamen så skal de løbe på det hele. Schumacher. Til 4-2. Fat i Lagerqvist ellers i Sikkerborg Råd forsvaret. Ja, men får ikke gjort arbejdet færdigt, og Lagerqvist er hurtigt opfattet, når får spillet videre.
Og der er trøn i Elbæk. Anden scoring. For hende. Der har sendt bolden forbi mål. Det var hurtigt, hun så lidt modløs ud. Ja, det er lidt tidligt. Nykøbing. Kun bagud med to. Spillet 7 minutter. NFO. Der som altid har en meget trofast fanskare, der tager turen. Selv på en mandag aften fra Falster og til det midtjyske. Ej, det må være fedt som klub og spiller at se den opbakning. Ja, og respekt for det. Valen med en fremragende bold op til Lærke Nolsø. Og igen, de ved jo bare, hun er der. Det er det første sted, de kigger hen, både Valen og Christina Christiansen, når de får ned på egen bane hen. Det er, om Nolsø ikke enten er forrest eller har en mulighed for at komme ned i løbet af meget, meget kort tid. Sådan få. Skal de være vågen? Det var de ikke tids nok. Og en scoring for hjemmeholdet. Mathilde Christen. Jeg kræver, at de forældre sluppede boldene. Altså sådan rigtig fin kontrafase. Sløjt returløb af Nykøbing Falster, der løber lidt og i tvivl om, hvem der løber hjem, hvor i stedet for, at alle bare løber i bund. Men heldigvis for dem, så har de grevet den. Skubber Wohl har Philippe Adem, som har reddet afslutningen. Adem, som er en af 20 spørgsmålene hos hjemmeholdet i forhold til næste sæson. Har kontraktudløb til sommer, den svenske kigger. Der bliver forhandlet, og man er fortrøstningsfuld hos hjemmeholdets ledelse i forhold til at få en ny aftale med den svenske landsholdskigger. Det er fint smidt ind af Vestberg. Selvom hun er hårdt presset, så får hun sætten afsted med så god kraft, at ideen ikke når at reagere. Der var Christina Christiansen hurtigst. Du har fuldstændig ret. Helt intensivt bare op, mod Lærke Nolsø. Det plejer altså også at være en rigtig god taktik. Det er sjældent, at hun ikke enten opfanger den, eller er forrest på det givende tidspunkt. Og så prøver jeg lige at øve mig i at sige instinktivt. Du ved godt mærke, at jeg ikke kommenterede det. Ja, ja. Der var du sød. Men øjnene siger også meget til. Det vinder duel med Vestberg den her gang. Forbi for Lea Hansen. God aflevering fra Christina Christiansen. En dyr omgang fra Lea Hansen, så først kommer med en stor afbrænder, derefter tager en chance forsvarsmæssigt. Og forsøger at prikke en aflevering og skaber et kæmpe rum til Nolsø. Der
Jakob Larsen, der sidder og coacher Fiona Hausier, som er NFH's topscorer, den hollandske landsholdsspiller på højre bak. Så går den enkelte gang indtil nu i det her opgør. Jakob Andreasen tog også konsekvensen af Lia Hansen lige og havde et par misser og giver hende en pause på bænken, og Marlene Dahlmann er kommet ind på højre fløj i stedet for. Tænk for passivt spil nu. Og igen er en Olsø i løbet. Og ikke helt så langt som en Cecilie Greve sigtet. Det er en tekniske fejl fra gæsterne her i de første 12 minutter. Og pause til Ellebæk, og ind kommer Mathilde Sørensen. Og Ellebæk har jo uden sammenligning været den største trussel på bagkæden, og det betyder også, at nu skal noget af ansvaret lægges over på, mere over på Schumacher og Kindberg i forhold til at være farlige. Fint pres. Rigtig fint pres fra Mathilde Sørensen, som skaber kæmpe åbning til Schumacher midten. Og straffekast til Silkeborg Vol. Det betyder, at Mathilde Sørensen, den mest effektive spiller i hele ligaen på straffekast, har taget bolden i hænderne og scorer endnu en gang mål nummer 27 af 29 mulige på straffekast. Og procenten, den kan I regne efter derhjemme, den var 92,9 inden det her straffekast. Meget, meget imponerende af Mathilde Sørensen. En idé med en ny redning og en redningsprocent, der stille og roligt nærmer sig de 50-45 lige nu. Altså nu er Silkeborg Vole, de ligger og spiller deres kontrafas. De har været vant til, at Sofie Bæk har ligget og spillet den fløj, eller dækket den fløj, som var tættest på bænken. Og det vil sige, at når ideen hun tager bolden, jamen, så vidste hun, så skulle hun bare køle ud til Sofie Bæk, så skulle hun nok føre den op ad banen, og så har man kunnet løbe med de her to stregspillere i kontrafasen. Nu har de det store problem, at de har stadigvæk to stregspillere inde, men de har ikke en Sofie Bæk til at føre den op. Og så synes jeg faktisk, de gange indtil videre, jeg har observeret det nu, jamen så spiller de egentlig Rikke Iversen i kontrafasen, og det gør, at man kan ikke få skiftet den her stregspiller ud, fordi at du skal jo have stregspilleren oppe og top, så hun kommer op og stå på sin position, inden bagspilleren kommer og rammer. Så jeg kan ikke forstå, hvorfor bolden ikke bliver sendt ud til Helene Kindberg eksempelvis til at starte med. Og så kan det godt være, at hun ikke kan føre den op, men så kan hun lige tage en dribling, indtil man har fået skiftet ud. Fordi det, at de bruger Rikke Iversen som første dopper, jamen det gør altså deres kontrafase, det går en lille smule stå. Jane Meilvang med scoring, efter hun netop var kommet på banen. Endnu en redning af ideen. Og 5 minutter. Scoringpause fra gæsterne nu.
rigtig, rigtig fint spiller Nykøbing, men de har voldsomme problemer med fløjene på ideen, der bare står og venter på afslutningerne. Der kom noget af den der fart. Og tredje scoring af Louise Hellebæk betyder +3 til hjemmeholdet. Men Philippe Adem i målet, som lige nu er en af de store forskelle. Gæsterne har skiftet på venstrefløjen i pause til Lærke Nolsø. Og sat Mathilde Nielsen ind. Her kan man også diskutere, om ikke det er billigt sluppet, ikke? Med et gult kort. Hun er en lille terrier, Lagerqvist. Som der er noget tvivl om i forhold til næste sæson, som vi var inde på i optakten. Hun har udløb til sommer. De informationer, vi har kunne støve op, det er, at hun sådan set har meddelt, at hun har tænkt sig at forlade klubben. Og ifølge vores oplysninger har NFH allerede en aftale med Nyfløj. Johanna Forsberg. Ja, undskyld, stregspiller selvfølgelig. Johanna Forsberg, svensk spiller fra Sæbehof, som skulle komme til næste sæson. Og det gør det selvfølgelig til en lidt speciel situation, når man skal sammensætte et hold, som NFH-træner Jakob Larsen skal til næste sæson. Fordi Larkvist, hun er nok ikke den billigste stregspiller i den danske liga. Så kan det godt være, at han har nogle penge tilbage, for han har fået en lidt billigere, men har han råd til at beholde Larkvist, hvis hun nu gerne vil blive alligevel. Og hvad betyder det så for resten af holdsammensætningen? Det er nogle af de puslespil, som lige nu foregår i kulisserne rundt omkring i de forskellige klubber. Ja, man kan sige, at selvom Lagerqvist ikke har spillet på en helt samme høje niveau, som hun gjorde i sidste sæson, så er jeg ikke i tvivl, om hun stadigvæk er enormt eftertragtet. Og det er jo altså en spiller, som de var lykkelige over at kunne forlænge med, da de gjorde det i slutningen af 2018. Altså i sidste sæson, da de fik en signatur på en ny kontrakt. Endnu en straffescoring af Mathilde Sørensen. Og hvis vi skal gøre Lagerqvist færdigt, det kan jo sagtens være, at hun sammen med sin agent har fundet ud af, at måske skal ud og prøve større adresser. Hun har formentlig haft muligheden tidligere. Spørgsmålet er selvfølgelig, ja, hvem har brug for en stregspiller lige nu til næste sæson? Hvem har det hul, hvis hun skal videre? Mange spørgsmål, ikke så mange svar indtil videre. Nu runder vi altså de 9 minutter uden en NFH-scoring. Amalie Wulff kommet ind med nummer 7 på højre bakker af bolden her. Og rigtig god på de her brud. Og nu får hun lige smidt ind, den idé nok er også over. Men god på de her brud, men gør også i, at hun ligger med højre hånd, at spillet bliver lidt mere komprimeret, fordi det er svært for hende at ligge og vinde bolden over for den tid der. Og der har de jo altså kun en venstre hånd lige nu, NFH i Fiona House her. Så vi kan læse ind på sports2.dk. Og i vores TV2 Sport app. Og som dem, der stod optagten også hørte, ja, så skulle der være forstærkning på vej på højre bak til NFO. Så vidt vi erfarer, ja, så kommer Celine Gunby og United landsholdsbobleren, kan vi godt kalde en af de der udvalgte landsholdstalenter, der bliver arbejdet med i DHF-regi. Ja, tilbage til NFO. Det er ikke noget, nogen ønsker at bekræfte, og NFO har jo en tradition for at gerne vil holde storstilede pressemøder. Så de vil bestemt ikke sige noget om nye spillere, før de har inviteret til pressemøder.
hvor det ikke kun skal præsenteres med færge og lys og røg og det færge hele. Færge og lys og røgkanon og hele muligheden og en DJ, der spiller høj musik. Derfor må de at skabe en fest, NFH, gang på gang. Minutter, godt og vel. Hjemmeholdet. Med teten indtil videre i den her håndboldkamp. Vi har et kæmpe stort problem med deres etablerede angrebsspil, og spørgsmålet er, hvor længe der går, inden Jakob Larsen kaster sig over i 7-6, om han simpelthen er for bange for, om usikkerheden er for stor, og det kommer til at koste for meget, fordi at i forhold til det tomme mål. Men han skal jo gøre et eller andet angrebsmæssigt, fordi de skaber ingenting. Der siger Christiansen fat i. Men de kommer hurtigt på plads, hjemmeholdet. Afslutning af Vestberg på et helt fladt forsvar, men igen, Nykøbing, de famler. Wolf går ind og søger kontakten hele tiden og er tæt på at låse sig selv. Christine Kassand ligger bare og spiller bolden videre og ikke rigtig farlig. Så ligger det hele bare på Vestberg, der skal ind til det her. Og så længe at Silkeborg Vole, de skygger hende, som de har gjort hver gang der er en overgang, jamen, så har hun svært ved at komme til noget. Og derfor er det så sindssygt vigtigt, at hun, når der er de bitte små chancer, de åbner sig for hende, at hun slår til. Greve er vigtig for NFK i den her periode, hvor de er svært ved at score. Har også holdt et udmærket niveau i NFK-målet. 7 redninger. Jeg tror, Jakob Larsen havde undret sig nok over det samme, som jeg gjorde, nemlig at hvordan Regiosen fik et frikast ved at træde ind i feltet. Men fortællingen var jo så, at Jesper Madsen havde vurderet, at der var et frikast, inden hun træder tilbage i feltet. Det må være forklaring. Jeg synes ikke, det lignede Jakob Larsen. Han var ikke enig. Nej. Men det behøver han heller ikke at være, men han fik forklaring. Lige godt 5 minutter tilbage af første halvleg. Nu er det Jakob Rettenhagen og Silkeborg Vole, der har bedt om timeout. Når de spiller fløjovergang derovre og Lea, så går du bare op. Det er Vestberg, der kommer på de skud. Hvis der kommer noget undergangsspil, altså hvor Nøjsø løber over og løber ud igen, så må vi bare tælle rigtigt. Men vi bliver nødt til at tælle Vestberg ud af det spil, fordi hun ligger og skyder på det. Heroppe, fransk venstre. Jane kommer ind. Kindberg, du holder bredt.
Og Jane, prøv at høre, når du kommer ind på den der bevægelse, der vinder du dueller. Men I andre skal holde jer væk, væk med stregspilleren, ind og så kører mand-mand i den midterzone. Hvis du kommer på kant, og de trækker en spiller til dig, så har du fløjen eller bakke at spille til. Ja. Gør gerne sådan bevægelse. Prøv at høre. Vi løber selvfølgelig stadigvæk her til sidst. Kom. Ja! Hey, hey, hey. Fysik begynder, fysik begynder at være der. Og det skal det være, fordi I blev for flade nogle gange. Så husk, prøv fysik på krank i lortet. Og ned med bakserne, fordi der krydsel fra Schumacher, det er det vigtigste. Og så skal vi vurdere på fløjen, ligesom vi lå på os. Kontramæssigt. Korte bolde. Men hvad med kraftigt den lange pisbolde? Korte bolde lidt, hvordan de skal være lige nu på den bakke. Væk til jordbordet, skal være. Yes, yes, okay. Prøv op over til højre bakke. Der er nok kommet til moderaten, så går vi igennem. Ellers er det over til Berlin og kører mand-mand Berlin. Over på det rum, jo. Det må være måske, vi gør det to gange. Og Jakob Andreasen, i forhold til forsvarsmæssigt tydeligt at se, at det er Vestberg, der kommer med tingene lige øjeblikket, der helt kommer på skuddene. Ind i forhold til hver eneste gang, der er de her overgange, hvad end det er en overgang, hvor fløjspilleren løber ind og løber ud igen, eller om det er en, hvor de fortsætter med at lægge os over modsat, jamen tager frem og skyg på Vestberg, fordi det er hende, der kommer med trykket i bagkæden for Nykøbing Falster. Og så vil han gerne have Jan Schumacher ind i de her mand-mand-situationer, det vil sige få stregene væk, sådan at alt rummet det bliver til Schumacher og hendes hurtige fødder. Og han fik lige været bedre. Og så hvor hun fik genetableret tremålsføring. Det må de have haft en stykke af dem der. NFH, lette boldtab. Der bliver straffet i den modsatte ende. Emilie Øting. Og Valen ind og styrer angrebet, og måske også de her situationer, hvor hun bliver isoleret, kan ligge og køre mand-mand. Kommer der og udspiller. Spiller jo ikke så meget ændret film mere Valen, men hun er sådan en rigtig problemknuser for dem. Jeg synes, hun er rigtig dygtig i deres kontrafase, og når hun kommer op og spiller angreb, så laver hun altid sådan nogle. Det ser så nemt ud. Hun ligger bare og putter rundt med bolden, og så løber hun lige på. Hun er dygtig til at se de der huller, der opstår. Og hun er hurtig på sine fødder. Christina Christiansen, der får pause hos gæsterne. 3 minutter. Knap og nap tilbage af en første halvleg, hvor de er hængt efter. Nykøbing Falster. Flere perioder bagud med 4 mål. Hvem tager du? Inge. Tarpkast, du er for højt op på den. Tak, at du sidder for højt. Kasper, jeg har ret. Nej, hvad er det? Tarpkast. Ja. For en takling, der sidder for højt, og Regiusens postulat var, at hun kaster sig ned, og svaret var, jamen jeg har ret. Og man må sige, at taklingen sad også lidt højt. Jeg synes faktisk, at situationen bliver farlig, fordi at Mathilde Christensen kommer ind på siden af på taklingen. Og det er jo sådan en dejlig flæbe dommersvar, som jeg godt kan lide. Jeg har ret. Og han havde ret. Taklingen sad højt. Vestberg. Bare sikkert sat ind. Og hjemmeholdsføring reduceret til 2 mål. Inden på sport.tv.dk kan du lige nu læse en artikel om den danske træner Kim Rasmussen, som i dag har fået videre i UEFA. Han har fået 2 måneders karantæne og en bøde for det udbrud, han lavede under VM i december. Og han er lettet, Kim Rasmussen. Han havde frygtet, at han ville blive udelukket på livstid. Lige nu inde på sport.tv.dk. Stor chance igen til højre fløj. Og jeg vil sige, at Nykøbing gør det eneste rigtige. Altså, hvis de er i tvivl, så skal de jo bare åbne derovre. De har simpelthen ikke kunnet score ligegyldigt, hvem der har været derude.
er jo altså lige nu på niveau med Philip Adén, sådan statistisk set i keeper-duellen. Ikahara med en ny reducering. Og spændingen genetableret. Et minut tilbage af første halvleg her i Jysk Arena. Der sidder Markus Mørk fra Skanderborg Håndbold. Skidt boldtag for hjemmeholdet. Tiden er stoppet her i halen. Nej, det er sådan en, der er rigtig dum at slutte på, fordi den kan altså betyde, at de går til, at Nykøben kommer op og scorer og går til pause med lige, på trods af, at Silkeborg Bol har siddet fuldstændig på første halvleg. 10 sekunder. Valen. Amalie Wulff. Ud af igennem. Og her står lidt lækkert til pausen, men først skulle Johanne Vestberg lige tage det her frikast over mål. Det betyder altså, at Silkeborg Bo fører man enkelt. Jeg vil gerne se den der situation med Amalie Wulff igen. Den må vi have kigget på, om der var skridt. Det mente Jakob Larsen her. Helt sikkert ikke. Og altså derfor, på grund af kendelsen, er de bagud med en enkelt NFO. Johanna Vestberg, det virker som om I har haft lidt svært ved det etablerede angrebsspil. Synes du det? Ja, vi har for mange tekniske fejl. Vi så i stregen for mig i de situationer, som vi ikke skal. Så vi skal lidt mere ro på at få lidt bedre til på tankespil. Hvordan synes du ellers, første halvleg forløbet? Det var meget frem og tilbage. Det var en sindssyg start, der vi bare løbte frem og tilbage begge hold. Så det skal være lidt ro på at få fat i lidt flere boller i forsvar, så håber jeg, at vi kan vende på den her. Tak skal du have. Tak. Her i pausen, der skal vi have sportsnyhederne med Rasmus Staghøj fra Odense. Han kan blandt andet fortælle mere om denne her sag, om Kim Rasmussen, der nu har fået sin straf efter det her udbrud til VM. Hør også en kommentar fra Kim Rasmussen selv. Det er altså i sportsnyhederne. Hvis I går ind på sporttv2.dk, så er der nyt om Katrine Heindals fremtid. Hun har fået en ny klub, nemlig læs mere om det på hjemmesiden. Og så er der på gensyn her fra Jysk Arena.